Du skal bare have en lille gippernakker. Lykke gudinde, hvordan skal jeg takke dig? Du gør det næsten for let for mig. Det er klart, jeg vil nødigt have af mine hænder bliver svine til. Og så kommer dette lille lam og beder selv om at blive slagtet. Min mor var glædespige, og hun tjente på en bar. Ja, hun var grim, men gav en god rabat, og det kunne tænde far. Jeg var høsten af min faders lyst, en sen bedukket nat. Han fandt mig sat ved døren, mod og sulten og forladt. Vi var lidt fattige bevares, men vi manglede aldrig noget. Så en dag, der fik jeg grunden, da farmand gav mig dette råd. Hold dig til helte, dreng, og den til dit mål. Aldrig samle brændende til eget bål. Når lun dig ved et, som en anden har tænkt. Til det gjorde jeg, og jeg blev forvendt. Hold dig til helte, smid og nikker på grav. Vær altid enig til ingen krav. Selv kan jeg ingenting, for jeg har aldrig rørt en finger. Men min løn har egentlig været ganske brav. Fader døde ung og tung og var en frem mig selv. Men rimens grimme koner trak mig ofte med sig hjem. Se, det var ikke småting, de kunne lære sådan en knæk. Og jeg tjente virkelig godt, for de betalte efter vægt. Jeg kedede mig og syntes, at min skæbne var lidt grum. Men så mødte jeg en kriger, som var stærk og ung og dum. Hold dig til helte. Det her var en rigtig fyr. Han var vild og arrig som nogen tyr. I hyldesten råbte jeg højt. Hurra! Det vil når de andre give på sig fra. Hold dig til helte. Pludselig var man bare mænd, og nu alle krydserne stod afsted. Se de fyldte bord, man kunne alle drikke hår. Var man en af dem, så kunne det blive fed. Unge helst skulle giftes ro på sejden for en fangst. Hun kunne tænde alle mænd, men også fylde dem med angst. En valdyr i krokodille, hendes blik var som et bål, men hendes barm kunne få selv et spædbarn til at brøle skål. Jeg måtte have den kvinde, skøn hun fandt mig grim og led. Men helten skulle i felten og kom gruelig galt afsted. Hold dig til helte. Alle disse helte dør, og heldingens hjerte bliver blødt som smør. Jeg skyndte mig, valgte det bedste til tøj, og smurte mig lidt med et stykke løg. Hold dig til helte. Savner du ham ligesom jeg? Resten var så ret den gamle leg. Er du som jeg en taber uden gode egenskaber? Ja, så er mit råd helt kort fortalt. Hold dig til helte.